Altså, så har vi gået på en ny video. Kun hvis man beder om hjælp. Vi er altså lige begyndt. Altså, vi faktisk er i gang med en ny video. Så I må godt gøre lidt umage. Jo, jeg har ikke mit kort, Jonas. Nå, det har... Nej, jeg har tre kort. Nå, men jeg mangler et. Jeg har ikke et. Giv mig et. Har du brugt det, Rasmus? Ja, jeg har brugt mit. Men det er da godt, Mathias. Men er det godt? Og man må ikke bare gå ind og pille de andres huse, hvis der er en, der er ude og fælde træer eller finde mad eller sådan noget. Så må man ikke bare gå ind og pille de andres huse. Jeg har besluttet mig, jeg gider bo her med Mathias. Hvis Mathias gider have det. Det håber jeg. Jo, det kan jeg godt have. Så bor Rasmus alene. Det er et stykke af kæden. Tre stykker. Det er aldrig det, jeg har fundet på at lave. Jeg vil rigtig gerne have en enderkiste. Det vil jeg da også. Så har vi en ekstra endertøj. Jeg kan slå ind i hver hus. Jeg hakker noget træ. Det gør jeg da også. Og altså jeg er klar, altså når det bliver nat, så laver jeg en seng. Ja, men så kan jeg siger bare, at jeg laver sikkerhed. En. Saplings. Jeg drukner. Jeg forsvandt. Put din ned i dybet for evigt og altid. Og aldrig kom op igen. Jeg kom dermed op på en ø med sukkerkage. Nu tager jeg hjem. Jeg kan godt lave fakler. I kan jo bare brænde træ. I kan jo bare brænde noget træ, så får man fakler. Ja. Prøv lige at lade være. Please.
Hvad? Nej, jeg brændte træ. Så kunne jeg lave fakler. Der er en enderman, Mathias. Prøv at kigge ud til vores sugarcane farm. Der står en enderman. Prøv at kigge derud. Rasmus. Hvorfor? Der er en enderman ude ved vores sugarcane farm. Den kigger hen. Ikke kig i øjnene. Krydset må ikke være i øjnene. Hvis det er det, så angriber den os, og så dør vi. Tro mig, du skal ikke prøve det, Mathias. Vi er 20 tilbage! Du skal ikke prøve det, Mathias. Du havde allerede lige kigget den ind i øjnene, så nu går den fuldstændig banana. Bare lad... Nej, Mathias, du må ikke løbe hen mod... Ikke løbe hen mod den. Bare gem dig. Jeg er herhen. Jeg kommer derhen. Nej, jeg kommer hen i huset. Jeg vil bare komme herhen. Der er en... Enderman har teleporteret sig. Nej, det skal du ikke. Det er meningen. Jeg er tre. Jeg er meget tre. Nej. Ja. Jeg kommer. Jeg laver en terrasse. Er der nogen, der er med mig ude på ud at jage nogle monstre? Ja. Yeah. Men ikke Enderman, vel? Nej, nej. Prøv at vente, Rasmus. Hvorfor mister skelettet? Hvorfor gik Enderman angreb på skelettet? Og Enderman vandt... Kommer du, Jonas? Prøv at vente, jeg skal lige... Jon. Gør noget. Hej med dig, hvorfor står du og kigger op i luften? Lige først gør ned. Så vil jeg også først gøre noget. Nå, får jeg nogen. Hallo, jeg vil have nogen. Yeah. Jeg skal bare lige brænde noget. Godt så. Mig og Rasmus, vi skal ud på jagt. Der er to edderkopper, Rasmus. Yeah. Tre. Nå, kom. Okay. Kommer du? Eller hvad? Jeg er jo bag dig. Oh my god. Der er en edderkop. Der er
bare rolig. Den her, den klarer jeg. Bare rolig. Den her, den klarer jeg. Ja, den skal dø. Det er hvad den skal. Okay, godt. Hvor? Hvor er der en edder? Der er en creeper. Oh my god. Må jeg godt slås mod den? Ja, ja. Og du tager de zombien, så tager jeg edderkoppen. Okay, så jeg dør nærmest. Jeg er kun... Der er to creeper. Der er to creeper. Prøv at vente, jeg kommer lige om lidt. Jeg skal bare lige have noget mad. Hinanden. Jeg skal have noget mad, på grund af, at jeg har kun okay, to hjerter. Okay, jeg har noget, jeg har noget, jeg har noget. Okay. Og det starter ikke også? Ja. Tror jeg. Er det gult? Ja. Okay, så smid det. Det er grisekød. Der står i hvert fald rødt, hvem starter grisekød. Yeah. Okay. Nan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 
Kom. Rasmus! Nej, Rasmus! Jeg tager ikke ting. Jeg har ikke taget en ting. Nej, nej, men du skal den. Det må du rigtig gerne gøre. Først dræber jeg lige et skelet. Nå, dygtig hundevalse. Bare skynd dig, Rasmus. Jeg skynder mig også. Skal jeg bare skynde mig hjem, eller hvad? Ja. Yeah. Jeg skynder mig hjem, så tager du mine ting. Godt, så jeg har taget alle tingene. Det gør man altid. Det er normalt. Nej, det er helt sådan. Nej. Gider du give mig mine ting, Jonas? Det må være dit der. Det må være dit der. Havde du ikke en pil? Jeg skal have tre uld. Jeg havde tre uld. Det har jeg ikke. Har du ikke? Nej, det er svært. Seriøst! Prøv lige at vente her. Prøv lige at vente med at smide flere ting. Jeg gør det farligt. Nej, jeg vidste, det var en dum idé. Hvad var en dum idé? Jeg spiste en edderkopperøg. Rasmus. Var det dumt? Min tre stykker ude! Nice. Jonas! Vi skal have en ny minus! Jonas, jeg skal have mit sværd! Var det det? Jo. Det må være det her. Hvor er du? Det var svært nede i dybet. Hvor er du? Men det var dit sværd forsvandt ned i dybet. Ej, helt ærligt. Men jeg prøver, jeg dykker ned. Jeg dykker ned efter det. Ej.
Jeg kan ikke finde det. Jeg må skynde mig op igen. Jeg dør! Jeg er nødt til at komme op. I må ikke tage min ting, I må ikke tage min ting. I må bare ikke tage min ting. Han druknede! Han druknede! Han druknede! Hallo, han druknede! Rasmus, jeg druknede. Jonas, det stod, han druknede. Ikke for bare at lave sjov, men jeg tager over og henter. Jeg skal... Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal helt sikkert have noget sand. Jeg skal have nogle vinduer. Jeg skal have fat i noget sand. Au. Jamen, hvorfor kan det tage så lang tid at komme herind i? Åh, Rasmus, du må gerne tage min... I må gerne tage mine ting. Jeg ved altså ikke, hvor de er. Det gør jeg selv efter dem, ned efter dem. Jeg dykker ned. Du var hernede omkring. Nej, det var det ikke. Det var herhenne, tror jeg. Hvor er jeg? Se, hvor? Herover. Ja. Yeah. Skal jeg dykke ned? Ting, Jonas. Jonas, jeg har nogle fakler. Det er din. Jeg druknede. Hvor var det hen, du fandt dem? Lad os dykke ned efter dem, Rasmus. Lige her. Lad os dykke ned. Lige her. Lad os dykke ned. Det var hernede, jeg døde. Der, min ting. Jeg har også en trappegaks, hvis det er. Jeg fik min ting. Jeg må dykke ned. Jeg må. Hvordan mener du? Jamen, du skulle bare gå hen til tingene. Jamen, er det en kiste, eller hvad er det i? Jamen, så kan du jo ikke tage det. Så skal du jo smide det. Nu drukner du igen, Jonas. Hvad er det for noget? Jamen, så skal jeg ned efter dem igen. Jeg dykker. Bare roligt. Jeg dykker. Du skal ikke tage for mange ting på én gang. Nej, det skal jeg nok ikke. Jeg må vente til at have fuld liv. Hold, jeg skal bruge mega meget træ. Nå, men skal vi se at have afsluttet den video? Nej, altså jo. Nu det kan vi godt. Vi ses alle sammen.